Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Mus. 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 Løve. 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 Rev. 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 Kat. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. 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 Frø. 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 Hest. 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 Vred. Vred. Vred.
Vred. Hun. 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 Sue. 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 Ur. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Stol. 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 Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Sue. Sue. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. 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 Krit. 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 Blomst. Blomst.
Blomst. Blomst. Hånd. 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 Ansigt. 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 Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Ører. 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 Øj. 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 Næse. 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 Mund. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Fisk. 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 Bøf. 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 Ører. Ører. Øj. Øj. Næse.
Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun.
Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortæl. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortæl. Fortæl. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Et hår. Et hår. Et
Et hår. Ben. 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 Købe. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Løb. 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 Efterår. Efterår. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Et hår. Et hår. Ben. Ben. Købe. Købe. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. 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 Skære. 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 Skrig. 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 Hoppe. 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 Syn. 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 Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. Vente.
Vente. Vente. Fangst. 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 Overskyet. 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 Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Syn. Syn. Takke. Takke. Have på. Have på. Vente. Vente. Fangst. Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op.
Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. På. På. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold.
tør, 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 fuld, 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 fuld. Godt. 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 Igen. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Snavset. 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 Lille, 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 hurtig, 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 hurtig. Dårlig, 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 dårlig. Alene, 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 alene. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. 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 Ren. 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 Trist. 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 Sød, sød, sød,
Sød. Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Nu. Nu. Ren. Ren. Trist. Trist. Sød. Sød. Let. Let. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Ung. Ung. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Langsom. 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 Gul. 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 Færdig. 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 Hed. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. Sort.
sort sort grå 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 blå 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 lang lang langsom langsom gul gul færdig færdig hed hed gammel gammel grøn grøn sort sort grå grå blå blå farve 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 bryst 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 elefant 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 slange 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 delfin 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 våd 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 lav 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 skulder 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 farve farve bryst
Brust. Elefant. Elefant. Slange. Slange. Delfin. Delfin. Våd. Våd. Lav. Lav. Skulder. Skulder. Tand. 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 Knæ. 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 Albue. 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 To. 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 Tilbage. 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 Mail. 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 Tandlæge. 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 Læge. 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 Arme. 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 Politimand. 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 Tand. Tand. Knæ. Knæ. Albue. Albue. To. To. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Arme. Arme. Politimand. Politimand.
Brandmand. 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 Familie. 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 Farfar. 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 Bedste mor. Bedste mor. Bedste mor. Forældre. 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 Mor. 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 For. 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 Onkel. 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 Tante. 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 Brandmand. Brandmand. Bund. Bund. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedste mor. Bedste mor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. For. For. Onkel. Onkel. Tante. Tante. Datter. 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 Neveu. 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 Notesbog. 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 Penalhus. Penalhus. Penalhus.
Penalhus. Taske. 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 Saks. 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 Blyant. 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 Viskelæder. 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 Lineal. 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 Lim. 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 Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder. Viskelæder. Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. Peber.
Peber. Peber. Svinekød. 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 Tøj. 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 Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Bukser. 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 Sko. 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 Dyrt. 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 Sokker. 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 Fodbold. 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 Cykel. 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 Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke.
jakke, skjorte, skjorte, bukser, bukser, sko, sko, dyrt, dyrt, sokker, sokker, fodbold, fodbold, cykel, cykel, sport, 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 punkt, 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 spørg, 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 læs, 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 prøve, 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 lavermad, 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 forstå, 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 skrive, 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 tænke, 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 fylde, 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 sport, sport, punkt, punkt, spørg, spørg, læs, læs, prøve, prøve, lavermad, lavermad, forstå, forstå, skrive, skrive, tænke, tænke, fylde, fylde,
Ros. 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 Ankomme. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Underviser. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. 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 Hvile. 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 Undersøgelse. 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 Bro. Bro. Bro.
bro, hugge, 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 finde, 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 dyrke, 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 maling, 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 tage, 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 håber, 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 spise, spise, hvile, hvile, undersøgelse, undersøgelse, bro, bro, hugge, hugge, finde, finde, dyrke, dyrke, maling, maling, tage, tage, håber, håber, smil, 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 tur, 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 skubbe, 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 følge efter, følge efter, følge efter, følge efter, bekymre, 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 søn, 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 had, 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 undskyldning, undskyldning,
Undskyldning. Undskyldning. Trøm. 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 Sælge. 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 Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søvn. Søvn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge. Låne. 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 Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Dræbe. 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 Børste. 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 Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed.
Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Inviter. Inviter. Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. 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 Blæsende. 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 Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Sende. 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 Ørn. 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 Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. Sende. Ørn. Ørn.
sure, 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 tyk, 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 tyk. Et kors, et kors, et kors, et kors, sy, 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 sy. Thirsty, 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 thirsty. Begge, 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 begge. Baglæns, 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 baglæns. Svag, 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 svag. Rundom, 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 rundom. Stærk, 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 stærk. Sure, sure, tyk, tyk, et kors, et kors, sy, sy. Thirsty, thirsty, begge, begge, baglæns, baglæns, svag, svag. Rundom, rundom, stærk, stærk, bag, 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 bag. Ret, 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 tynd, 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 tynd. Sulten, sulten, sulten,
Sulten. Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Hul. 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 Låse. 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 Store. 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 Bag. Bag. Ret. Ret. Sulten. Sulten. Billig. Billig. Røg. Røg. Lige. Lige. Hul. Hul. Låse. Låse. Store. Store. Sammen. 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 Roman. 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 Før. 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 Grund. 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 Sejr. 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 Formue. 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 Trin. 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 Pa. Pa.
pa, pa, sommerfugl, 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 tårn, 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 sammen, sammen, roman, roman, før, før. Rund. Rund. Sejr. Sejr. Formue. Formue. Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Hemmelighed. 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 Klar. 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 Jage. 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 Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro.
bro skat skat i live i live rejse rejse vild vild hemmelighed hemmelighed klar klar ja ja ligge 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 stolthed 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 bombe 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 måltid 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 glæde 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 besked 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 blod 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 mønt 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 kæmpestor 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 fængsel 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 ligge ligge stolthed stolthed bombe bombe måltid måltid glæde glæde besked besked blod blod mønt mønt kæmpestor kæmpestor fængsel fængsel
Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. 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 Muskel. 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 Tidsplan. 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 Frisk. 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 Helt. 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 Vagt. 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 Hukommelse. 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 Dal. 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 Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. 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 Er frygt. Er frygt. Er frygt. Er frygt. Skov. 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 Eksamen. Eksamen. Eksamen.
Eksamen. Fabrik. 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 Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Knogle. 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 Billede. Billede. Befrygt. Befrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Knogle. Knogle. Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bed. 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 Efly. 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 Helbred. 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 Hej. Hej.
Hej. Hej. Søl. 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 Sprog. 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 Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bede. Bede. Fly. Fly. Helbred. Helbred. Hej. Hej. Søl. Søl. Sprog. Sprog.